Det handler om to ting. Diskussion uden viden, det er ikke meget værd. Så derfor er det ret vigtigt, at der bliver aktiveret en grundviden hos deltagerne i diskussionen om, hvad er det her for en størrelse, hvad er teknologi for en størrelse, hvad betyder data. Og dernæst, så skal vi selvfølgelig også agere på det, fordi sagen er, at det her skal jo selvfølgelig både tjene til, at de her virksomheder tjener penge. Det synes jeg jo er helt positivt og legitimt. Men vi skal jo også sørge for, at de her ting foregår i folkestyrets tjeneste. Så det ikke for eksempel er med til at undergrave vores måde at leve på, vores form for måde at anskue verden på. Og det er jo den diskussion, vi skal have og sikre. Og der er en masse diskussion i øjeblikket omkring, hvilke data det offentlige Danmark må opbevare, hvordan de data må anvendes. Og samtidig har vi nogle internationale giganter som Facebook og Google osv., hvor danskerne af sig selv placerer en masse data. Er der i din optik forskel på de to ting, altså i forhold til, hvad man må anvende data til? Altså, der er jo kæmpe... Altså, jeg bliver bare nødt til at sige det her. De her virksomheder opbevarer mange, mange, mange flere data om mennesker, end det offentlige gør. Og jeg oplevede jo for eksempel det helt paradoksale, at da vi så de kriminelle skifte platform fra mobiltelefoner, hvor man havde adgang til at følge noget af deres aktivitet, til de digitale platforme, så var det umuligt for det offentlige at følge. Så reagerede folk kraftigt imod det, da vi prøvede på at indføre lovgivning, hvorimod man gladeligt giver mængder information væk til de her tech-giganter. Og det oplever som paradoksalt i et folkestyre, fordi det vil grundlæggende, når det er sådan, at ca. 40-50% af alle rock- og bandesager bliver afgjort ved hjælp af det, så er det jo et helt vildt instrument at slippe. Og der må vi, altså, vi er jo ikke Kina. Et eller andet sted baserer folkestyret sig også på, at vi har borgere med rettigheder og pligter, og man ikke på den måde undergraver demokratiets og institutionernes mulighed for at sikre borgernes frihed. Og når vi så ser på, hvor hastigt den her digitalisering den foregår, også af det danske offentlige Danmark, i hvor høj grad vores lovgivning er givet til at kunne håndtere de dilemmaer og de udfordringer, der også følger med digitaliseringen. Det bliver en vedvarende proces de næste mange, mange, mange år. Fordi man skal jo huske, at vores administrative system og demokrati er bygget ovenpå et tidspunkt, hvor vi gik fra oplyst enevælde til demokrati. Og hele vores bureaukrati er stadig bygget efter den model. Og der kommer digitaliseringen jo bare og stormer, om jeg så må sige, døren. Og der er vi altså ikke endnu. Vi er slet ikke klar til det. Jo, altså vi er nået et stykke, men vi er slet ikke færdige med det.